gjorde den gamle, jeg havde. Det var også en fed guitar, men ja. Jeg har også udgivet et album, som der blev nævnt før. Det hedder Chevy Man, og det er sådan et country rock album. Ole han står og demonstrerer ham bagved. Ja. Der skal vi høre lidt nummer fra. Inspireret lidt af Ivan Pedersen og Backseat, det her nummer her. Jeg så ham i fjernsynet, så tænkte jeg, der var lige nogle akkorder, jeg lige kunne sætte sammen. Så det er sådan den rockede balladedel af pladen. Darling, don't you tell me that you're leaving. You're heading over the hill. After all that we've been given, let's break the ice of this standstill. Take another look around you. What you see is you and me. There's something deep inside your feelings, manipulating what you see. Baby, your eyes are changing color. It feels like hell is in control. I guess that snow has taken